Virker den? Det tror jeg. Jeg tror. Er vi på? Hallo? Ja. Hallo? Jeg tror, vi er på. Hej derude. Hej, her er Bodega Kællingerne. Jeg hedder Rødvins Ulla. Og det er mig, som er Stivlis. Vi vil bare lige sende jer en god sommerhilsen her i det her mega fantastiske vejr. Det er bare fordi, man skal lige sørge for at få noget væske, når sådan solen den skinner sådan, ikke op? Så vi skal lige... Skål. Og nogen kan kun finde ud af at sutte og suge. Vi skal huske at få rigeligt med væske i det her varme. Rigeligt med væske. Og man kan også tage en lille sivevogn til. Det kan man gerne, ikke op? Så. Ja. Men altså, vi laver jo den her show Bodega Kællingerne. Og det har vi jo stor succes med, ikke op? Og man kan godt, altså vi er virkelig højt uddannet og høj i kurser, og så man kan få næsten lige, hvad man gerne vil have jo. Både forfra og bagfra. Ja. Og det der er med os, det er, at vi er komplet utilregnelige. Og man kan godt forvente, at vi er fulde i hvert fald. Og det er så det eneste, man kan regne med lige med os her. Og ellers så forsøger vi som regel at komme til tiden. Og nogle af os gør i hvert fald. Og udføre det job, der ligesom er aftalt, ikke? Ja. Det gør vi. Det gør vi. Og hvad kan man ellers med Bodega Kællingerne? Altså, hold op, det blæser for at komme det med hår i munden. Det er ligesom, når man giver sådan en blowjob, så får man også nogle gange sådan en hår i munden, ikke? Ja, det er fandme ulækkert. Ja. Der er ikke nogen, der kan lide at få hår mellem tænderne, vel? Og altså, vi har også, det kan godt være, at vi skal gå ned og finde dem. Vi har så et musikinstrument. Vi kan spille musik, når vi kommer ind. Vi er helt vildt gode til at synge os. Ja, jeg har, hvad fanden er det nu lige, jeg har på den der musikinstrument? Der er, vi skal gå hånd i hånd gennem livet, du og jeg. Og der er, så er det weekend, så er det endelig vi. Og der kan vi danse. Der kan man jo, afhængig af hvor meget vi har fået at drikke, både af vådt og tørt, altså. Og I har fået nogle gange så, altså kender jeg godt det, så får man lige sådan en lille huf, og så sluger man det lige igen, ikke op, fordi man vil heller ikke lige være lidt ulækker og spytte ud. Jeg plejer at gå og spytte ud i vasken. Jamen, jeg sluger. Ja, det er som man kan lide det. Ja. Og så, hvad kan man forvente sådan en show også? Kan man forvente? Vi er altid mega lækre, mega søde og mega smukke og sjove. Vi møder som sagt næsten nogenlunde af og til tiden, og overholder en gang imellem vores aftaler, ikke? Også nogle gange vigepligten. Nej, det bruger vi ikke så meget. Og så nogle gange kan man også risikere at få det, man har betalt for, og andre gange så får man mere end det, man har betalt for. Ja. Men de fleste nogle gange så får vi også mere med hjem, end hvad vi havde regnet med. Og det eneste, vi bare sådan skal have, vi skal have en briser eller en mokai. Rødvin til Ulla. Og sugerør, fordi Ulla, hun er håbløs. Altså, hun sutter, men det ryger bare ud igen. Og hvis man har bearnaisesauce med sugerør, så er det jo faktisk det allerbedste for os, ikke? Rødvin og bearnaisesauce. Blandet. Måske sådan en blender. Hvis man har en blender, så kunne man godt prøve det. Ja. Og ellers så er vi jo dem, der tager os kærlige af gæsterne. Vi er meget mandeglade. De er fandme også glade for os, da. For det meste faktisk, så får vi jo noget med hjem derfra, det er derfor, vi altid har sværget til basinkler. Fordi vi kan aldrig få nok af sådan noget. Det er i hvert fald ikke, fordi vi ikke har kunne finde nogen. Det er helt sikkert, at vi vil have os. Nej. Det er eget valg jo. Det er fordi, vi er så kredsen, fordi vi ved jo godt, hvad vi fortjener. Vi kan også spille dart, og der vil jeg sige, der skal man nu så lige være forberedt på, at bullseye bliver aldrig ramt, når vi spiller det. Julie, hun kan også rafle med terninger, og især det her tænkeboks, hvor man sådan skal lyve. Hun det hedder ikke tænkeboks, det hedder løgn. Det kommer vist an på, hvor man kommer, men i hvert fald, hun er rigtig god til det i hvert fald. Ja. Altså, der hvor jeg kommer fra, der hedder det at spille løgn, eller spille mejer. Hun er ikke helt normal. Ingen ved, hvor hun kommer fra. Jo, jeg er fra nordpå. Det passer ikke. Jo, det siger min mor. Det er så rigtigt. Og vi har også, vi arbejder på også at øve os i den der sang. Hvad har du under blusen, Ruth? Min puls den stiger helt akut.
Ej, nu bliver du altså lidt voldsom. Nu tror jeg, vi slutter nu. Det bliver for frækt nu.